Hej folkens. Jeg fandt denne her video liggende på min computer. Det var egentlig meningen, jeg ville uploade den for lidt over 3 år siden, men glemte alt om den. Fandt den igen nu her. Så nyd 2 idioter, som har ingen idé om, hvad de har gang i. Federe. Nu skal jeg lige... det er sådan lidt helakad. Ja. Det skal ikke også Ja, dog. Nu skal vi kraftedeme ned og synke. Altså, er du allerede i gang med din fucking runde der? Ja, din Adam. Nå, det bruger jeg... Nå... Ja, dog. Du kan bare komme ind, du. Ja. Ja. Altså, god finde det ganske. Så står der. God blessed. Ej, jeg har ikke OBS. Ja. Jeg er bare sigt, med. Oh, dear me. You gay. You like some tea, young sir. All the way up. Fuck hedder det nu? Hvor fuck kan jeg... Okay. Nå. Jamen, hvad skal jeg være? Hvad fanden skal jeg være? Men jeg må ærne jo. Er du allerede i gang med det derinde, eller hvad? Hvad er det her for noget roleplay shit, mand? Hvor er du henne? Er du allerede derinde en dag? Ja, man. Nej. Nå, du har ikke engang set min nye skin endnu. Den er meget legendarisk. Roleplay bed. Kun Dale Dinkel her. Hvor er du henne? Ja, på toppen af båden næsten. Ej, man kan sprinte, ej. Kan man? Ja. Nå, da, mand. Hvor er du henne? Jeg er på toppen af båden. Du lige mit skin. Fuck, mand. Bare fint. Jeg elsker jeg elsker bag. Lad nu være, seriøst. Jeg elsker bagfra. Du er lige bare sådan en overvægtig mand. Det er det også, den var. Kan du ikke se min arm og hvad det hedder? Min chest, den er skiftet en lille smule. Og så har jeg normalt ben. Hvad? Nej! Jeg glider! Hvad? Prøv at trykke Det må jeg lov. Nå, hvad er det? Det er sgu derfor. Ui. Jeg bliver på kanten. Men vi har jo ikke engang ramt isbjerget endnu. Ui. Jo, Vi ses, Benjamin. Vi skulle da forbi den. Jeg ved, vi skal lige se den meget Og sjov. det ser godt ud. Jeg laver lige baglænder. Nå, det er sådan en ragdoll. Godt set. Nå, Jeg laver hovedspring. Vi skal vist lige herop, dog. De har allerede taget alle bådene. Ja, no shit. Okay, vi har en enkelt. This isn't very calm. Oh dear me. Bro, 98. Hvorfor har jeg ikke shift lock til? Der har jeg også. Hvorfor virker shift lock ikke? Det kunne da dig. Hallo, så skal jeg skal lige bolde hende her. 18 second officer dies in the sinking. What? Okay. Ej, brief er. Kæft. Nå, der lurer. Benjamin prøver at holde Q nede. Oh, put me down. Prøv at hoppe og så holde Q. Ja, klik Q, ja. Jeg spærser. Klik Q lige. Prøv at klikke Q lige nu. Bottom. Wait. Hvor? Baglænder. Er klar? Baglænder. Hvad vil du have den her lille dæk? Nej! Luren har dem. Hej med dig. Er du allerede forlod kanten? Er du allerede forlod kanten? Takes off jacket. Skal de tage klip, eller hvad? Altså, er de ikke allerede ude på båden? Shot. Så er du lige når du forlod kanten. Jo, klar. Spin. Jeg lever. Nogle gange så kan man hoppe flere gange i luften. Same. Ja, det var da fedt. Same gamer.
Det er ikke noget, man knækker eller sådan noget. Jo. Jo, det gør den der. Øj, jeg blev af! Fucking cool. Ja. Bro, Jeg sad fast i stolen. du levitated bare. Nej, nu synker den herover. No. At night and 90. Have you seen a 98-year-old lady? Fed. Det er stadig bandet det! Ej, det er faktisk bare... Nej, men det betyder faktisk bare sort. Det betyder ikke indordet, bare roligt. Se mig gamer. Hvordan er det, jeg går? Jeg går ikke engang. Hvad se mig? Du. Også. Men det går sgu da ned den Ej, kan du ende. huske der, hvor vi sad og roastede de der to fucking bøsser herinde? Bim, du ved godt, den går ned den ende der. Det vidste jeg da godt. Men det var bare fordi, jeg ville lige risk it for the biscuit, du ved. Nå ja, man får flere penge ned ved Risk. Ja, 100 bro. Hvorfor fuck er du kaptajnen? For at se. Au, hvad fuck, eller, wow, er du klar, må så. Ja, det er sgu da. Bonk, Nå, jeg tror man får flere. Ja. bonk. Fuck, jeg får meget Risk hernede. Det er fordi, vi dør snart. Nej, jeg er under vandet. Jeg får 100. Kill yourselves. Kill yourselves. Okay, jeg skal nå op hurtigt. Nu order... Bam, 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 Nå hurtigt. Nå hurtigere. Pisse lort. Nej! Så må du komme videre. So do I, mate. Vi synker ved den mine, hvis du ikke vidste det. Ja, fuck, jeg kan så stave, fuck det lort her. Right, flattening. Yo, what the Altså, fuck? altså, Ratful Queen er sådan lige... Okay, vi skal have en båd! Jumpe! What the fuck, jeg fløj bare. Det er sgu da lidt koldt, dog. Det er sgu da lidt koldt, dog. Det fryser mine ører. Det er lidt, dog. What the fuck? Jeg svømmer. Jeg går på... Jeg er Jesus! Jeg er Jesus, okay. Nej, det er bare fordi, vi er seje. Jeg tager rent faktisk skade. Ja, men jeg er på en båd, man. Sådan der. Hvordan fanden har du så meget time? Hvordan fuck har jeg så meget time? What? Der har fucking 18. Ej! Bro har ingen liv, søst. Men jeg har 166.000! Ja. Jeg er bare kaptajn, altså. 100%, man kan 100%. ever. I'm gay. Man kan 100% købe et time et eller andet sted. Bare i Titanic Points, det er sikkert det. Jamen, det tror jeg ikke engang. Jo, det tror jeg. Hvad? Stop nu. Din Adam, hvad var? Altså, kill fuck. Nå. Nu er vi jo her. Altså, jeg chiller bare her, du ved. Hov. Hvad? Du er Bro, Jesus. Hej. Nu skal man hente her. Nej. Ja, chasen. Er hun ikke død? Der står hun ville dø. Men hun er ikke død. Fordi hun er død, det. Hun er ikke død endnu. Jeg er Jesus. Jeg har en båd for mig selv.
Jeg flyver. Woo! Jeg er Jesus! jeg er Jesus! Nå. Hej. Prøv at hoppe ned i vandet. Woo! Gå væk. Gå væk. Hører du mig lige? Jeg kan ikke fucking... Jeg kan ikke klikke over den der. Nu er de noget, der lukker. Jeg tager en faktisk skade. Hvad? Hvad? Lad være. Jeg dør. Jeg dør. Jeg dør. Jeg dør, mester. Vi skal jo, så fløj det bare hen over hele vandet. Nej. Yes. Kom her, man. Skal ned i vandet igen. Fuck, det er Hvorfor er du kaptajn? Jeg ved det ikke. Vi prøver at se, et eller andet roleplay. Skal vi, Oh no! skal vi ikke spille The Mimic? I'm dying. Help. Jo, lad os spille The Mimic. Nej, fuck dig, kom herind. Nej, fuck dig. Nå, de nørder mig. Okay. Ja. Jeg synes, chapters eller game modes. Skal jeg bare blive ved med at sådan løbe frem og tilbage, eller hvad? Ja, og det er det hele i det spillet. Så jeg kan ikke... Så jo... Hvordan virker det her? Nå, der... Shit, jeg er blind. Shop, Døgn shop. for helvede. Speed multiplier shop. 100. Jamen, jeg vil lige spille det her. Det er sådan lidt dimension og sådan noget. Er du klar? Jamen, jeg kan jo simpelthen se så meget, når din skærm er sort. Du har spurgt Adam. Det er faktisk ret griner, der. Nej, det er jeg ikke. Jo, det er Jeg har aldrig spillet det spil for meget. Nå, jeg er ligeglad. Fuck lort. Dræber selv. Så jeg kan bare... Adam! Fuck, jeg er sindssyg egentlig. Det er sindssygt, ja. Du har også brændt Adam til stille. Jeg vil prøve lige at give på min skærm. Hvor fanden skal jeg have en tutorial? Det er fordi du er noob. Ej, fuck man. Så glitcher jeg. Skal man hoppe på et eller andet tidspunkt, eller hvad? Nej. Det vil jeg ikke råde til. Nå. Det er netop bare som om de gør det. Okay, er du klar? Er du klar? Ja, hit me with it. Så venter vi bare lige til jeg lander. Fuck. Nå. Across the white line. Altså, så ved jeg, den skulle heller ikke lige. Boho! Jeg fik kun 20. Jeg tror jeg fik 112k distance. Okay, det hjælper meget med at hoppe. Hvad mener du? Det gør det for dig lige nu her. For mig hjælper det ikke. Nej, for dig. Prøv at se, hvis jeg hopper her. Hvorfor fanden mangler hende der hendes mave? Det er fordi, hun er sådan grim. Nej, hvornår jeg er langt, når jeg hopper? 3100. Ej, hvad var det der? Jeg kan ikke spille det lille spil længere. Jo, du vil. Jeg ved ikke. Jo. Hey. Jo, eller? Hvad? Hvad the fuck? Jeg er lige her, Bibi. Fuck, du er en fed art. Fuck, du lort. Hold nu kæft.
Vi kan spille det med mig nu. Vi kunne også... Hold da kæft. Vi kunne også spille det her. Nej. Jo. Lad mig lige sådan en omgradering, jeg kan sætte på. Fuck, du lyder som en Adam, du gør. Det er fordi jeg er en. Selvfølgelig, bro. Selvfølgelig, bro. Hvad hvis jeg løber den over den, og så løber tilbage igen? Det gør du bare. Ja, det er i hvert fald ikke så skidt meget om den gift. Nå, du. Du skal ikke ramme over checkpointet igen. Du når dem. Nå, så kan jeg spille noget nyt. Nu jeg skal lige til at hurtigere. Buhu! Ej. Lad være med at hoppe. Hvad? Lad være med at hoppe. Okay, så hvis jeg ikke hopper, så sker det her. Ja, så flyver du. Okay, 10 stille, hold din kæft, det vidste jeg ikke, det vidste jeg ikke. Men hvad, hvis jeg hopper, så skal det her, er du klar? Ja, du kommer sådan 400 blocks. Se, der glitchede du også. Der fik jeg lige 10 coins mere. Det er Fik 10 coins mere. Woohoo! Fuck, jeg flyver egentlig. Meget langt. Fed Adam. Jeg tænker, jeg nåede 50 gange det der. Se, derfor hopper man ikke. Der hoppede jeg ikke, dude. Jo, du gjorde. Nej, jeg gjorde ikke. Hold, nu løber jeg Jo. lige ud. Helt normalt. Hvad? Ja, altså, hvad? Hallo, hvad sker der for det lortespil, mand? Fuck bøs. Okay, prøv lige at kigge væk lige 2 sekunder, ikke? Lige... Er du klar? Boom. Nå, skal vi spille noget andet? De skal maze. Hvilken? Jeg ved ikke, om jeg har det mimic clips her, men jeg kan... Det kan godt være, at måske det har det jeg. her. Hvilken skal jeg tage? Chapters. Prøv at se, om jeg har et mimic clip her. Nej, vi kan jo bare finde ud af det, det er lige meget. Nej. Jeg Nej, men jeg kan... Nej, men det er fordi, jeg har et rigtigt klip af det. Sådan sindssygt klip. Jeg skal spille Nightmare. Join. Nej, vi skal ikke spille Nightmare. Nå. Join. For helvede din spasser, mand. Du skal jo join hurtigt. Nej. Okay, 3, join. Nej, nu, jeg er ligeglad med det der fucking lorteklip der. Join nu. Nej. Gale Adam. Hvor fuck er min Roblox-klip? Nå, det var der. Der! Fucking spasser. Great. Tak, endelig. Har du overhovedet spillet chapter 2 endnu? Ja. Start party. Join for satan. Join. Mimic. Er du klar på at se det skide i buksen? Eller er det træerne, hvor det var? Nej, no, det var træerne. Jeg er ligeglad. Jeg har også bare spillet et eller andet. Jeg husker ikke det der, den der scene der. Ej, Lad det bare loading scene. Nå, det er loading scene. Fuck, vi dumme. Tig stille. Det er jo ikke nyt for os. Fuck, jeg skulle lige skide bukserne. Jeg fik en lille chak, du. Jeg fik sgu lige en lille chak, du. Skal vi lige spille med fuld lyd? Ej, for satan, der blev det, mor. Nå, ja, det er det her, hvor man har lidt mere sprint end alle andre spil. Ja, jeg kan lade bedre lige nu. Alle Ja. andre spil. Mand. Hej med dig. Nej! Nej, det er den her så her. Nej! Den har fået en update! Jeg kan ikke... Jeg ved ikke, dør jeg, eller dør jeg? Fuck, den har fået en giga update. Fuck, jeg er god Men den- egentlig. Benjamin, den kommer stadig efter os. Også heroppe. Ja. Nej, men den kan ikke komme herind. Fuck, hvor hyggeligt. Hvad fik du? En key.
Hvorfor fuck er min hånd så grim? Prøv at holde din øjne Jeg har ude. ikke, hvad? Jeg har ikke en hånd. Jeg har 2 fingre. Jeg har ikke en hånd. Okay, hvilken vej skal jeg gå? Jeg løber til højre og venstre. Jeg tager til venstre. Kom on, det skal bare ud i den der hurtigt nok. Ved dig, mand. Fucking lyder. Fucking fedt. Klar, 3, 2, og 3, 2. Ja, du tager bare midten. Nå, Hvor fik du døren? Ja, kom. Du er klar over, det er ikke det, vi skal. Jo, vi skal jo videre. Vi skal jo videre, kom nu for hulen. Nå, men skal vi ikke dræbe hende? Nej, Men fuck, ved du det? vi skal jo bare videre. Den er jo lige åbnet en dør, mand. Nå, det kunne du da bare have sagt. Det var også... Det sagde jeg ikke. Men prøv at høre her, Fister. Fister med Dister, pins. Min Hvorfor kan jeg ikke lide lommelygte i virkeligheden er bedre end den her. det? Det var da dejligt. What did the Jews? I am them. Smash. Jeg kan ikke lide alle de der nye lydeffekter der. De er sådan lidt klamme. Jeg husker ikke de her lydeffekter. Nej, lurnardom. For satan i helvede. Jeg fik ikke et chok. Jeg fik ikke et chok der. Nej, jeg vil lige have forlået kanten. Det må du ikke. Kig lige på mig. Nej, tag lige et skridt tilbage. Det er simpelthen lige mit hoved af. Okay, meet friend. Ja, okay, mød lige ven. Mød ven, bro. Mød ven. GG. Jeg tror han var deroppe. Jeg tror han er lige bag mig. Hvorfor vinde en samurai? Det vil jeg gerne lige vide. Pisser lort. Fuck det, jeg går herind. Godt så. Jeg har ikke noget smart. Jeg vil ses med det vidt. Jeg kommer lige efter dig. Vi Okay. ses, bro. Det var da dejligt det der. Fuck af. Lurnarder, mand. Jamen det er jo så dødt, der kommer noget. Gør det ikke? Kom. Ja, det gør det ikke. Jeg kan høre mig selv trække vejret. Min like. Spirit is needed. Oh my god. Altså har vi ikke en flashlight, når der har vi det sådan automatisk en. Den er jo lige der. Fuck, hvor vi gode. Nå, skal vi lige gå ind i den nu der, bare lige for at være sikker. Ja. Bare lige for at være sikker. Det kan jo godt være, der er en secret. Jeg går ikke derhen. Nå. Ja. Der er et eller andet herovre. Nej, der er bare sgu da ikke din spasser. Ja. Ain't no way, bror. Ain't no way. Men det er så gay, det der. Jeg vidste ikke om. Jeg vidste bare, du kom ind, jeg skulle ikke se det. Lurnardom, fuck jeg skid. Fuck jeg ned. Fuck jeg ned med det, mand. By the time you are reading this, it might have been too late. She already got to the others too. I was the last one. I don't think I'll make it out of here, Aita. Your friend, Jeg har fundet en blå dør. Kayla. Jeg har sgu da ikke kvindemenneske venner. Jeg har fundet en blå dør. Jamen, jeg tror, vi skal bruge en blue spirit til den. Lurnardom. Ja, du. Ej, så lad nu være. Hvad er det her for nogle lange frække gange? Jeg er sådan lidt bange, dog. Okay.
Okay. Hun er altså ikke så særlig sexet, hende der. Hun forsvandt. Ej, fuck, det er klamt. Gay. Du er så gay, du er. Fuck, jeg sej. Jeg elsker, hun bare stod i hjørnet. Nå, jeg går lige hen til en, dog. Der skal ikke noget derovre. Kan jeg ikke bare bruge min gamle spøge til det der? Jeg vil selvfølgelig skal gå ind i midten. Nå, er der inde i midten? Nej. Den er lige der. Fuck, hvor er vi blinde. The lies a greater threat than you think the mother. Har du en offring? Skal vi prøve? Jeg tror vi begge til det her. Help me! Nej, der er til derhen. Der er til derhen, ja. Ja, men det ved jeg ikke, altså vi har jo spøge til at komme videre til det næste. Skal jeg lige lukke døren igen? Prøv at flytte dig. Der er en, der har brug for hjælp, tydeligvis. Jeg tør ikke. Hvad? Okay, sten, saks, papir. Sten, saks, papir. Okay. Sten. Saks. Papir. Nej, skal vi ikke bare se. Skal vi ikke... Hvordan fuck gør vi det her? Skal vi ikke... Vi skriver over til hinanden over på Discord. Nej. Jo. Random tell. Okay, er du klar? Den, der kommer tættest på, skal gøre det. 3. Okay, jeg gætter på... 8. Jeg gætter på 5. 3, du er inde nu. Nej, man! Fuck, det lort der. Fuck! Jeg kender den. Hvorfor er lyden gone? Jeg tror, du fikset den. Prøv videre. Nå. Skal vi lige gå tilbage igen, eller hvad? Altså, hvis jeg ikke kunne gå ind... Nej, vi sagde gå over til døren. Gå over til døren. Ja. Hold nu kæft, man. Hvad hvis jeg dør? Altså, det er ikke sjovt. Too bad, du tabte. Okay, fuck det lort. Der er ikke en skid herinde, dude. Ej, mener du det der? Ja. Okay, gå med herinde. Ej, seriøst. Ej, det er fandme homoseksuel klamlitet der. Jeg kan ikke engang åbne den der dør der. Nå, hyggeligt. Lad os gå tilbage igen. Ja. Ja, der sker det faktisk ikke om en skid. Du er også bare gay, du er. Nå. Fuck nu af, ærligt. Fuck, det er funny i dag. Nej, du er ikke. Skal du skydes? Hvad? Jeg er ikke sort. Jeg hørte sgu lige nogen trække vejret, du. Kæmpe W. Det lyder meget hyggeligt, dog. Hvorfor fanden har du taget... Nå, ja, okay. Realm of the Forgotten. Ja. Bum. Det lyder sgu ikke så særlig hyggeligt, dog. Use the spirits as your guidance. Okay. Og så spoils og Ikke på den her lanterne, ja. Den der. Det var måske lige late for the music, du ved. Okay, det var meget klam. Den er meget stor, ja. Fucking narder, mand. Prøv lige se den. Jo, hvad fanden har han sådan en lille kappe? Det er ikke en ret mini. Vi skal følge efter det spøgelse der. Det er korrekt. Fucking narder. Hvorfor kan jeg gå den? Der er heller den butterfly ting her. Butterfly, ja. En spirit, motherfucker. Jeg er bare glad for, at vi ikke spiller 4'eren. Hvorfor? Fordi inden en eller lort, føler jeg. Altså, den skal bruges så lang tid for sådan en antiklimatisk ending. Ja. Okay. Det var ikke særlig venligt at se bagdelen af det fede kræ. Hvad hentyder du til, hva'? Fedt kræ. Det kan ikke komme herhen.
Se. Fuck, jeg er en menace. Jeg er en menace. Jeg er en menace. Er du en menase? Ja, jeg følger efter den. Hov, så. Er du en bearnaisesauce? Nej, den lige der ting den, når det er færdigt. Jeg er ude af. Ja, det er altid fedt at vide, at du har den efter dig, ikke? Hvor fandt du ved i vejen? Nej, jeg aner ikke, hvor fuck jeg hedder. Jeg løb bare. GG. Jeg vil ikke. Please. Jeg har fundet en butterfly-spil. Ja, okay. Jeg er goofy, mand, og tager den forholdet. Okay, jeg løber videre. Du kan komme tilbage i sikkerhed nu. Okay, det er mig, vel. Den er stadig efter mig. Kom så bare tilbage. Nå, fed. Ja, det tror jeg. Hold din mund. For satan da. Fucking... Ja. Det er et fedt væg, det her. Ja. Nej. Ja, vi er her nu. Nå. Det ved jeg ikke. Jeg tror, jeg har et klip af dig med det der fucking skrækskin der. Nå, ja. Jeg føler mig så. You still don't get it. Kæft, hvor mange negle, mand. Hvad er pointen af escape det her, når det er sådan, vi bare kan gemme os ind i et skab, og så kan de ikke komme ind til os? Ja, og så dør sult, eller hvad? Ja, altså. Jeg skulle hellere dø til sult, tror jeg. Hvorfor har de gjort det så meget mere kvalitet end sidste gang? Jeg kan ikke huske det. Jeg tror ikke på det den vej. Okay, måske er det den vej, fordi det er spirits. Jeg åbner fandme med alle skabe, kan jeg godt love dig. Jeg har fundet der map der. Okay, tag et screenshot. Jeg tager også lige en. Altså, vi skal tage 2. Og der. Jeg kan høre hende! Jamen, jeg er ligeglad. Jeg dør bare, altså. Jeg kan huske, at den her var her. Jeg tager den op her. Hvor fuck har jeg den henne? Der. Jeg ved det nu. Ja, okay. Det er den vej her. Så sætter det herhen. Og så burde der være en skov lige her. Men hvad? Jo, her er en skov. Det var den her, der var ingenting i. Er det ikke rigtigt? Nevermind, der er en butterfly-spil. Now I can unlock the exit. Hvor fuck er jeg på vej hen? Jeg ved det ikke. Hvor er du? Jeg ved ikke, jeg siger omkring det samme sted der. Nå, du er stadig i skoven, som vi var i. Ja. Okay, så skal jeg komme tilbage. Bare stå stille der. Jeg er i den skov, som vi var lige før ved. Okay. Så vi skal den her vej. Og så skal vi bare lege. Vi skal hele... Nej, god idé. Vi skal hele vejen ned ad den her gang her. Så er til højre, og så venstre, og så højre.
Ej, lad nu være. Kom nu med.